I forbindelse med designerbørn vil vi også gerne snakke om gensplejsning. På grund af, at det i fremtiden er en vigtig del af det at kunne designe ens gener, og egentlig også at designe ens børn. Og til det, der har vi undersøgt metoden CRISPR, som er en ny metode, der er kommet frem i 2012, og første gang blev brugt i Kina, som bruger det her kompleks Cas9, som jeg vil forklare lidt om. Men det vigtige at forstå er, at jo, i vores celler har vi jo vores genom, som består af de her basepar, de lange rækker af basepar. Og man har i lang tid prøvet ligesom at forstå virkningen af det her, og man har herfra også kunnet kortlægge genomet, og hvilke sekvenser der ligesom er afgørende. Så derfor så vil man også tage skridtet videre og ligesom at prøve at modificere de her gener ved eventuelle sygdomme. Og her der har man så brugt den her CRISPR-metode, som er baseret egentlig på et naturligt system. Den blev oprindeligt brugt første gang i Kina. Man har altid vidst til den her metode egentlig, men den blev først verificeret senere. Man har gennem E. coli og andre bakterier kunnet se metoden virke. Men måden den ligesom virker på, at den har ligesom det her Cas9-kompleks, som kan gå ind på den dobbeltstrengede DNA-streng og ligesom cutte den af, hvorved man ligesom kan sætte ny DNA ind, er den mest succesfulde måde, man kan fremkomme det ved. Og det egentlig går ud på, er, at det er den her naturlige måde, egentlig, som det er baseret på, hvor at, en bakterie egentlig skal beskytte sig fra en inficeret virus. Og når bakterien opdager virusen, så vil den producere 2 typer RNA, som vil indtrænge i cellen, og som vil være korresponderende til virusen. Det er så det, vi ser her. De vil så være inde i cellen her, og vil så være produceret af de her strenge, og som egentlig vil danne det her Cas9-kompleks. Det vil sige egentlig et enzym, som kan skære i DNA. Videre så vil det her Cas9 kompleks, det vil sætte sig fast på DNA-strengen ved et sted, der er noteret som PAM-sted, og det vi ser her, hvor den vil sætte sig fast og ligesom matche til. Dernæst så vil den så åbne DNA-strengen, og komplementært vil den sætte sin egen RNA-streng ind, og dermed så vil den ligesom bryde ens DNA-kæde. Hvis det så er komplementært, og metoden virker på det sted, som komplekset er fundet frem til, vil det her kompleks, enzymet, ligesom kunne skære ned gennem den dobbeltstrengede DNA og ligesom bryde den. Så det bruger den 2 nukleaser, en HNH og en anden nuklease, som hedder RUVC, som også er kendt fra E. coli-bakterier. Bagefter det her er sket, vil cellen igen prøve at reparere vores det her DNA-stykke, men det vil ofte føre til mutationer eller blot ødelægge DNA-strengen, hvilket også egentlig er essentielt i forskningen, når man kigger på DNA, for at se, hvordan celler reagerer på det her. Men i forhold til vores problemstilling omkring designerbørn, så er det vigtigt så, at ligesom får sat vores nye designede gen ind. Og hvis man så, når man endelig har fået brudt DNA-strengen, har noget DNA, der matcher det her sted, kan få sat det ind, så vil man kunne kreere nyt DNA-stykke,
som enten som måske ikke er sygt, eller måske har bestemte egenskaber i forhold til, hvordan man vil designe det her nye barn eller foster. Metoden CRISPR er også rigtig smart på grund af, at den kan bruges rigtig mange steder på samme tid. Og selvfølgelig også, at det er en naturlig måde ligesom at gå ind og fikse eller gøre anderledes ind i DNA'et. Man skal dog altid være forsigtig med at sige, hvor naturligt det er, når vi går ind og ændrer på DNA'et, fordi vi er selvfølgelig ikke helt klar over de konsekvenser, det har længere ude i fremtiden, hvis man går ind og ændrer på det. Men metoden er som sagt en af de bedste metoder, man har til ligesom at kunne forbedre eller ændre DNA'et, og dermed også kunne designe børn.